Og det, at en dansk journalist stiller spørgsmål, er for mig dybt bekymrende. Ramadan, København. Velbekomme. Du lytter til under rubrikken med Isam B. og Mohammed. Glædelig ramadan til alle sammen. Ja, Ramadan Karim. Og lige måde. Absolut. Tak. Som kan du huske, vi snakkede sidste gang om regeringen, og der var sådan lidt dårlig stemning herinde, fordi at vi kunne ikke rigtig komme på sådan en god ting, regeringen havde gjort. Nej. Og så, jeg har faktisk tænkt på det siden, jeg tror, vi stoppede optagelsen. Det er simpelthen nærmere. At vi ikke gav dem lidt credit. Søvnløse nætter. Dog ikke. Men jeg har alligevel tænkt, at jeg vil vise den her video af noget, som regeringen for en gang skyld har gjort godt. Og det er ikke, fordi det sletter alt det dårlige, de gør, men credit is where credit is due, tror jeg, man siger. Ikke? Jeg står her med Mohammed fra Nørrebro. Han vil rigtig gerne være elektriker. Jeg er 1,5 år inde i min uddannelse, så jeg er 100% sikker på, at det er det her, jeg gerne vil. Men desværre så har jeg bare ikke en læreplads, og jeg kan ikke komme ud og få lige så meget erfaring, som andre elektrikere kan. Og det er vi faktisk over 100 elektrikere herude, som ikke kan. Når vi er ude og søge læreplads hos mestrene, så bliver vi ofte smidt med et surt nej, fordi de ofte har fordomme om elektrikere fra skolepraktik. De tror, vi er dovne, eller at vi kan finde ud af at gøre vores arbejde. Men hvis I kommer ud og ser, så kan I se, at vi rent faktisk godt kan noget. Og vi vil alle sammen også gerne have en læreplads, så vi kan komme ud og blive gode elektrikere. Og i overskriften, så skriver Mathias Tesfaye faktisk altså et spørgsmål, som er, kan Danmark klare sig uden Mohammed? Det synes jeg er overraskende faktisk, set i forhold til den linje, som regeringen ellers har lagt over for danske muslimer. Hvad tænker du om det her klip? Jamen, positivt, at vi sætter noget lys på det. Eller han sætter noget lys på det, absolut. Det er jo et standardproblem. Der er ikke noget nyt under solen, synes jeg. Altså, tit med håndværkere især. Har man hørt det her med, at de skal sende mange ansøgninger, men det gælder også på alle mulige andre, erhvervs- og job, arbejdspladser, ikke? Fuldstændig. Men fedt, at der kommer noget lys på. Det synes jeg er vigtigt. Men han siger også, at det kan også have noget med det der med, Mohammed siger her, det her med skolepraktik, at det måske der skolen trykker, ikke? Men vi ved jo også godt, at der er også det her med, at man har et fremmedklingende navn. Men jeg tænker, at med tiden er det et mindre og mindre problem, og at vi er godt repræsenteret derude. At selvfølgelig kan Danmark ikke klare sig uden Mohammed. Nej, det tænker jeg heller ikke. Der er i hvert fald nok mennesker her med anden etnisk baggrund, og som også gerne vil. Altså, det viser den her video også. Helt sikkert. Og som kommer frem af rangstigen, og også er i gang med at skabe sin egen karriere og fremtid, ikke? Altså. Jo. Altså det Mathias Tesfaye, han var ude og ligesom besøge den her skole, så han også talt med nogle af dem, som er ansat på skolen. Blandt andet en af underviserne derude, der siger i en artikel i Hvidovre Nyt, at det kan være svært for elever med anden etnisk baggrund at finde en læreplads, fordi der ofte er en dårlig fortælling om dem. Så allerede der bliver de ligesom mødt med en skepsis. Jeg synes, at for en gang skyld i forhold til alt det her med, når vi sætter fokus på de negative statistikker, at regeringen faktisk går ud og tager ansvar for en af dem, er en positiv ting. Ja. Jeg lader også mærke til, at det er en af de videoer på Mathias Tesfayes side, hvor jeg ender og graver mig frem til, som er blevet set flest gange. Ikke? Og det tror jeg siger noget om, hvor positivt det her budskab egentlig er blevet modtaget, når jeg tror samlet set mere end 250.000 mennesker har set de her videoer, som man har lavet ud fra skolen. Jamen det er godt at sætte spotlys på det, fordi det er en fortælling, der er derude, og den kommer jo, ret naturligt, når jeg plejer at sige 9 ud af 10 af de artikler, der er i vores aviser, er negative, når det omhandler muslimer. Så er det klart, så det smitter jo også af på jobansøgninger, og hvis jeg skal bruge et eksempel, som lige kommer op, så er det jo, jeg har jo prøvet at være telefonsælger. Jeg kaldte mig jo heller ikke Isam.
kan ikke lige huske, hvilket dansk navn jeg har brugt. Isak Men det, eller... ja, Isak eller et eller andet. Men det er bare fordi, så hopper du let og elegant over. Det ved du bare. Det er sådan en... Det er stadig en dansk ting, 2026. Og det er det bare, når du er minoritetsdansker, at det skal du bare gøre op med dig selv. Sådan er det bare. Og så det der med at gå ind og lave om på det, det er jo svært. Og det er jo klart, når en regering kan gå ind og tage en kamp op omkring det, ikke? Men på samme tid, så er de jo også med til at puste til ilden, ikke? Og der er også noget, altså kigget lidt på statistikkerne for, altså hvordan ser det ud, hvor mange har lærepladser sådan for etnisk danske, hvor mange har det for indvandrere og efterkommere. Altså der er dobbelt så mange efterkommere indvandrere, som har svært ved at finde lærepladser som indvandrere og danskere. Og jeg ved ikke, hvorfor anden generation eller tredje generation har sværere ved det end første. Det har jeg heller ikke rigtig kunne finde en forklaring på. Men jeg vil sige positivt, så tror jeg, at det må være faldende. Fordi Danmark har selvfølgelig brug for Mohammed. Selvfølgelig. Altså, og det er også mit indtryk egentlig, når jeg taler med folk derude, at vi buldrer frem. Altså, og det gør vi på både karrierestigen og, du ved, vi er ikke bare arbejderklasse mere. Så jeg tænker, at det der med, at sådan er det bare i Danmark, at man skal, du ved, der er den der dårlige fortælling. Den er også i gang med at blive lavet om, og selvfølgelig ting tager tid. Forandring kommer ikke over en nat. Så jeg holder mig meget for, altså når jeg ligesom analyserer det her, så kigger jeg, altså så synes jeg faktisk, SoMe-tallene siger noget. Altså jeg synes, det siger noget, når en minister lægger en historie op, og den bliver set og delt og liket, og folk kommenterer og skriver tak for at sætte fokus på det her, i meget større grad, end hvad de ellers lægger op. Ja, men det er jo meget, så håber jeg, at der er nogen, der sidder derude, nogle rådgiver eller et eller andet, der kigger på det og tænker, der havde vi faktisk fat i noget. Det er mere af det her, vi skal lave, og lidt mindre af alt muligt andet ligegyldigt, hvor vi peger på minoriteten i minoriteten. Præcis. Ja. Men jeg vil også sige, at der skal heller ikke mere til, end en af os, der kommer ind og laver, hvad skal man sige, altså en af os, jeg tror, det var en afghaner, der var på Bornholm, der var murer. Ja. Og han fik simpelthen, altså jeg tror, alle de kunder og, kollegaer, han mødte på sin vej, han strålede simpelthen, altså han gav så god vibes, at Bornholmer var sådan, vi skal have flere afghanere her, ligesom ham. Altså, det er ikke hver dag, du hører en positiv historie om Afghanistan. Altså. Nej, det er rigtigt. Så altså, det er også det, jeg siger, altså en af os kan hurtigt, forvente det hele, ikke? Altså. En anden ting, som der er sket i den her uge, den forrige historie her, den var så ikke fra den her uge, den var fra vinterferien, men fra den her uge, så har regeringen tilbageholdt et iransk containerskib. Jamen, så er vi tilbage igen. Ja. Så er vi tilbage igen i Kattegat. Jamen, det der ligesom er historien, det er, at man har tilbageholdt det her skib, fordi at man siger, det har sejlet under falsk flag, altså har udgivet sig for ikke at være iransk, og man mistænker det for at skulle, hvad skal man sige, omgå sanktioner om olieeksport, så det har sejlet angiveligt olie fra Iran og så ud, og det må man ikke. Iran må ikke sælge olie til resten af verden og sejle igennem Danmark. Nå, men så skal de jo bare sende det til USA, er det ikke det? Jo, de har rigeligt med Venezuela, men de vil nok også tage imod det. Altså, det er jo... Ja. Der var nok ikke nogen, der var stoppet det, hvis slutdestinationen var New York eller et eller andet. Nej, eller Israel. Eller Israel, for den sags skyld. Men jeg sad og ventede på, at du havde sagt, at de sejlede med våben. Eller våbenkomponenter. Nej, det er Mærsk. Nå, det er jo Mærsk. Det er Mærsk, jo. Ja, og altså, dem stopper vi jo ikke. Nej, de får skattelettelser og der rigtig gode... det er rød løber hele vejen. Fuldstændig. Det er fuld rabat på skattesedlen. Der kan man ikke sige, at vi har været lige
lige så skarpe som Spanien. Spanien må man tage hatten af for. Fuldstændig. Altså, Men vi har jo også et særligt ansvar i det her, altså når vi sidder og snakker søfart fra sanktionsramte lande og så videre. Vi har været så tilbageholdende med at sanktionere Israel, samtidig med, og det giver jo egentlig sådan forretningsmæssigt måske god mening, at vi ikke har gjort det, fordi det er os, der ejer de fleste af de skibe, der sejler våben til Israel fra resten af verden. Altså ikke nødvendigvis fra Danmark, men også fra USA til Israel og fra andre lande til Israel. Ja. Det er H. og Mærsk, ikke? Ja, det har, jamen altså, det er jo stor business, og noget, som ikke kun Danmark desværre gør. Altså, jeg tror, Tyrkiet gør det jo også. Altså, og man kan ikke andet end at ryste på hovedet, når vi nu har været vidne til det her, det her folkedrab, og så at høre, at vi er med til at støtte det, og med til at bygge det op. Og nu er jeg selv marokkanske rødder, og det kan jeg heller ikke ligesom prale med, fordi Marokko har heller ikke ligefrem været med til at forhindre det. Ja, forhindre det, eller støtte palæstinenserne, ikke? Eller stoppe det. Bare stop folkedrab, stop drab på børn. Altså. Ja, altså da Spanien lukkede deres havne, så Mærsk-skibene ikke ligesom kunne holde der var det så Marokko, der desværre, må man sige, altså åbnede men deres havne. Men der har jo også været, demonstrationer for havnearbejdere, ikke? Både altså her omkring Middelhavet, så vi også taler, det er både Marokko og nu Spanien gået mere klart ind, ikke? Men jeg tænker også, jeg hørte også om Italien, hvor alle ligesom havde lagt arbejdshandskerne og bare sagt, det gider vi simpelthen ikke være med til. Altså, og det er jo det, der skal til, fordi hvad er for en verden, vi gerne vil leve i, ikke? Altså. Jo, også det, altså det er jo lidt den samme fortælling rigtig mange steder, både i det, vi siger er vores demokratier, men også i Marokko, som åbent siger, at det ikke er et demokrati, ikke? At folk har jo brugt deres stemmer og protesteret mod vores regeringers indblanding på tværs af landegrænser. Og det er stadig ret forbløffende, hvor lidt der er blevet lyttet, altså fra øverste lag. Ja, altså igen, som jeg sagde før, det er jo big business, altså, og normalt så, altså hvor mange gange går du op i, hvad der sker på havnen? Altså, hvad der kommer ind og ud af skibe, ikke? Altså, men her, der bliver vi jo nærmest nødsaget til det, ikke? Altså, ligesom, jeg skulle til at sige, Bilka-hylderne, ikke? Og deres Ramadan-kollektion. Jeg ved godt, det er et langskud, ikke? Men der skal vi selvfølgelig heller ikke have israelske dadler. Altså, og det er jo igen, det kommer ned til, hvem er du som menneske, og hvad for en verden, du gerne vil leve i. Ja. Og egentlig handler det ikke så meget om ramadanen, eller om dadlen, eller om det, men det er, vil du gerne leve, som du lever på bekostning af andre, og de ligesom skal betale den pris, så du kan have det, som du har det. Altså, betyder rettighederne noget? Betyder international lov noget? Altså, hvordan, og hvor går grænsen, ikke? Altså, det kunne jeg også godt tænke mig. Jeg synes, der har været rigtig mange. Den her uge er sådan ret tung på ting, der har med Israel at gøre. Det kan vi allerede godt sige her og nu. Fordi en anden ting, der linker helt præcist med det her også, det er, der har været en opgørelse over, hvem der har tjent i den israelske hær fra andre lande, som kom ud tidligere på ugen. Hvem har lavet den? Det er nogen, der har fået den på baggrund af en aktindsigt i den israelske, en eller anden israelsk myndighed, som så har frigjort det sådan en tabel, hvor man kan se hvert land og hvor mange, ikke? Og på den tabel, der fremgår det, at 99 danskere har tjent i EDF siden den 7. oktober. 99 simpelthen? Ja. Jeg har hørt om 2, der har været offentligt med det. Der var en, der ligesom var flyttet derned fra Danmark, en ung kvinde. Og så har der været jeg tror han er medlem af Nye Borgerlige, en færing, der har lagt nogle selfies op fra nogle israelske lærere, hvor han har pralet med, at han var nede og støtte EDF. Og det, jeg kommer til at tænke på, når jeg læser den nyhed, det var tilbage til Syrien. Dengang der var unge mænd, der rejste ned til Syrien fra Danmark.
og kvinder for den sags skyld. Vi har lige haft hele den der misære med, skulle vi have kvinder og børn tilbage fra Al-Hol-lejren til Danmark, og fratrædelse af statsborgerskab osv. Alle dem, der kom hjem, fik som minimum en samtale med PET for ligesom at undersøge, hvad har du lavet dernede, hvem har du kæmpet for, og alle de her ting. Selv folk, der kæmpede på den kurdiske side, som er Danmarks allierede, i kamp mod ISIS, altså der ved vi fra sådan offentlige fortællinger, at folk blev ligesom indkaldt til de her samtaler. De der 99 danskere, hvem hiver dem ind og siger, hvad har du lavet, og bruger den lovgivning, som vi har indført? Ja, vi har ikke hørt særlig meget om den. Nej. Hvad synes du, hvad skulle man gøre? Jeg synes, man skulle klarlægge, hvad de har været med til, og straffe dem for det. Altså, der er bred konsensus om blandt alle, at det, der foregår dernede, det er krigsforbrydelser. Men er der nogle vestlige stater, der har, altså som, det er også fordi, de har to, de støtter jo, de er jo, hele hovedårsagen til, at det folkedrab står på, og det har ikke kun stået på siden 7. oktober, det har stået på i 77 år. Altså, så det er et vestligt projekt. Men er der nogen af dem, som har retsforfulgt nogle af de her israelske soldater? Og jeg formoder også, de har dobbelt statsborgerskab, ikke? Jo. Ja. Eller det er i hvert fald, hvad jeg kunne læse, så har jeg formoder også, de har dobbelt statsborgerskab, men det kan også være, at de bare rejser derned, fordi de gerne vil være med, ikke? Jeg mener ikke, jeg har hørt Jeg har ikke hørt nogen noget som helst. Altså. Nej, og altså, hvis de havde intention om det, skulle de så ikke stoppe Netanyahu i at flyve over Israel, eller flyve over Europa for eksempel, eller nægte israelske fodboldfans, som mange af dem altså, har tjent i det at rejse ind og se fodbold, altså hygge sig på en tur til Europa. De og så rejser stadig rundt, de er jo med i Melodikampet, og de er med i, du ved, i VM og EM og kvalifikationer. Og, altså, så det er special treatment. Det er jo ikke ligesom med russerne, for eksempel. Altså. Nej, det der bare er, altså, vi har formelt set et sæt lovgivning. Vi fik indført noget lovgivning sidste år, hvor man sagde, jamen, hvis du har begået krigsforbrydelser i resten af verden, så kan vi retsforfølge dig i Danmark lige meget hvad. Ja. Så en af de allerførste sager, man rejste, det var mod en mand, som boede i Danmark og havde været med i folkemordet i Rwanda. Okay. Ja, som han havde været med i en af de sider, der ligesom kæmpede dengang. Ikke? Okay. Og han blev retsforfulgt i Danmark på baggrund af det. Så vi har brugt den lovgivning, vi har indført. Wow. Og jeg tænker bare, lad os bruge den hele Hvad kom der ud af det så? Jeg tror, han blev udvist. Han blev udvist? Ja, og en fængselsdom og sådan noget. Og hans børn var ude og tale om det, altså i medierne og sådan noget. Altså, her. Altså. Ja, men igen, altså det her viser jo også bare, at lige præcis det her med, at alle mennesker har ikke ret til liv. Nej. Altså i virkeligheden. Ja, ellers, men derfor så er det stadig vores opgave som både individer og i forskellige miljøer, som man repræsenterer, og kæfte op og gøre folk opmærksom på det her. Og hvor dobbeltmoralsk og hvor forkert det er. Og det er vel også derfor, at vi stadig den dag i dag demonstrerer imod alt det, der foregår dernede. Mange af os holder jo ligesom fast i, hvad det mindste, jeg kan gøre. Ja. Også bare for ikke at komme til at leve i sådan en tilstand af, at jeg har bare accepteret, at verden er, som den er. Jeg tror, at de fleste mennesker accepterer, at verden er, som den er. Ikke? Altså, men det er også det her med, altså, kommer til at tænke på grønhandleren, du ved, som godt kan være palæstinenser, man stadig sælger dadler fra Israel, ikke? Altså, og så kan du sidde og have en diskussion med Ahmed derinde, ikke? Altså, og så siger han, jamen, hvad skal jeg gøre? Jeg prøver bare at få min butik til at køre, ikke? Altså, så alle de andre grønhandlere også, ikke? Ja, altså. men og det er jo det samme som sekretæren i pensionsselskabet, som også bare siger, jamen,
kan godt være, at Danica Pension investerer i bosættelser på Vestbredden, som er ulovlige. Men hvad skal jeg gøre? Altså, jeg er bare sekretær her. Altså. Og den tror jeg, at den fortælling skal vi... den skal vi jo væk fra. Men du skal også have nogle cojones for at stille dig op og sige, hey, hertil er ikke længere. Ikke? Altså. Det er ikke nemt, men Nej, det er nødvendigt. Nemt. Altså, Ja. det er bare nødvendigt. Også, altså, det er jo lige så meget også... Altså, jo, en ting er forretningerne og business og så videre, men det er også valg fra forbrugere. Altså, helt sikkert. Det er os, der vælger i sidste ende, hvor vi gerne vil købe vores produkter hen, og hvor de er produceret. Helt sikkert. Det har så meget med money at gøre, det har så meget med industri at gøre, og altså, der har vi selvfølgelig en power, og vi har en større power, når jo flere vi er, ikke? Det er, altså nogle gange så føler jeg, at vi lever et sted, hvor at det går ekstremt langsomt med at opfatte, hvad for nogle strømninger, der er derude. Altså, hvad for nogle fortællinger, der ikke længere er, som vi er blevet fortalt igennem mange år, og hvor hurtige vi er til ligesom at skifte, ikke? Fordi en anden historie fra Israel og i de danske medier i den her uge, det er en historie fra Information, om at 150.000 israelere har forladt landet siden 2023. Og det er det er ikke set før i de her tal. Og når man ligesom har spurgt folk, hvad det handler om, så bliver der peget på flere forskellige ting. Der er den politiske uro sådan internt. Sikkerhed, tryghed. Sikkerhed. Det er fortællingen om Israel. Både som et demokrati, som er krakeleret, som et safe haven for jøder, som det ikke er. Altså, det er med til, altså Israel har om nogen været med til at gøre livet for alle jøder i hele verden mere utrygt. Ja. Sådan som de opfører sig i jødedommens navn. Og det er det, som flere og flere jøder også går ud og siger. Præcis. Ikke i mit navn. Altså, I skal ikke... Altså, halvdelen af alle jøder i verden bor ikke der. Nej. Og skal ikke tages til indtægt for det, de gør. Ja, hvad hedder det? Hvor er de rejst hen? Så de rejst hjem, tænker jeg. Det tænker jeg også. Ja. Det er jo meget rart at have sådan, du ved, et alternativ, du ved, når man ikke føler sig sikker et sted, og man kan rejse hjem til et andet sted. Altså jeg tænker også, hvis der kommer til at ske en eller anden klimaforandring i Danmark, så ved jeg også godt, hvor jeg tager hen. Jeg ved ikke, hvor du tager hen, men du er i hvert fald velkommen. Skal du vide. Vi bor på et bjerg i Marokko, så okay. I bliver ikke ramt. Nej, det er det. Altså man snakker jo så meget om de her, du ved, vandstanden stiger og alt det her. No. Men ja, mennesker vil jo gerne have sikkerhed og tryghed. Så det kan jeg da godt forstå. Og det er jo rigtigt nok, at jødedommen, Israel repræsenterer ikke jødedommen. Nej. Altså, og det er også en historie, man skal holde fast i. Og minde om, at jødedommen er jo 5.000 år, eller hvor meget det nu er gammel. Altså, du ved, som vi jo også har i Koranen og bliver mindet om, det er en smuk religion. Altså, og vi, du ved, deler en masse af profeterne og deres karakter, som vi lever efter. Og det er jo ikke det, vi har været vidne til de sidste 77 år. Det er jo industri, det er jo business, det er jo interesser, det er grådighed. Altså, så spørgsmålet er, hvem er det, der skal stå op imod det? Jo. Så når deres folk selv flygter væk, det taler jo ind i en... i noget af sandheden, det ved. Og der er også, altså, det er også, hvad for et segment, der flygter, ikke? Fra Israel, og siger, at de ikke gider mere. Det er alle dem, som europæerne kan spejle sig i. Det er de veluddannede, det er de sådan, vestligt orienterede israelere, og så videre, der flytter ud. Tilbage er der, altså det er Ben Gvir-typerne. Det er de sådan ekstreme, og så videre. Hele projektet er ekstremt, men i konteksten, de er ekstreme, ikke? Og så tænker jeg bare, hvor mange flere skal forlade Israel? Hvad mere skal der ske? Før at sådan den der fortælling, som, lad os bare tage Mette Frederiksen, er vokset op med om Israel som sådan et lyserødt, socialdemokratisk paradis, sådan
noget demokrati og et tilflugtssted for alle verdens jøder osv. Hvornår er det, den krakelerer, og I forstår, at det er altså hardcore besættelse og undertrykkelse? Jeg tror, det krakelerer, når det ikke kan betale sig længere. Okay. That's it. Det er simpelthen en... Det er jo det kommer ned til. Det er jo økonomi i sidste ende. Det er vestlige interesser. Så når jeg tror, når det ikke kan betale sig mere, lige så vel som Sydafrika apartheidet der, det kunne heller ikke betale sig længere. Det var ikke fordi, at man ville redde de sorte, eller gøre dem mere trygge, eller nej, det handlede om, at det ikke kunne betale sig længere. Og når det ikke kan det, og jeg plejer også at sige, altså jeg tror, en stor forandring kommer fra USA, hvor den menige mand er ved at vågne op og finde ud af, hvorfor er det, at vi sender billioner afsted til Israel, når vi kan se, at vores eget land er ved at krakelere indenfra og ud. Når den stemme bliver større, og folk ligesom folket vågner op, så tror jeg, der kommer forandringer. Og jeg tror, i sidste ende, alle mennesker vil gerne hinanden egentlig det bedste. Altså, det her, vi snakker om, den 1%, der ejer verden, billionærerne, altså, som kører de her, du ved, store industrier, som ejer, ja, sikkert alt det, vi sidder og kigger på her. Og det, ja, det er igen den der, det er masserne, der skal vågne, og den stemme skal ligesom have mere power, og ture fortælle. Jeg synes, du er inde på noget af det der med, sådan, det koster det økonomiske, men tænker du også, det koster noget på vores selvfortælling? Altså, vores børn går i skole, og de bliver fortalt nogle ting i skolen om, hvem vi er, og sådan, altså, hvorfor det er vigtigt at kære sig om samfundet, og det er fordi, vi deler de her værdier, og alt sådan noget. Ja. Hvad tror du, der sker med os som mennesker, når vi ikke ser alt det, der bliver prædiket, afspejle sig i vores virkelighed? Jamen altså, er det ikke også bare, det er jo også en del af det der med, hvem det altid er vinderen, der skriver historien, ikke? Altså, så kan man sige, nu går vi ind i en tid, hvor historien kan blive skrevet af mange flere. Også selvom du har mange penge. Og du har købt TikTok, eller de sociale medier, eller hvad det nu end er. Altså, og så der er jo noget med, du ved, at gå op i historien, og dele den historie. Del den med dine børn, del den med din omgangskreds. Altså, men også det der med at ture og fortælle noget og sige noget. Altså, gå ud og ikke ligesom være ham grønhandleren, du ved, der står der med sin billige Jordan River dadler. Altså, men sådan er vi også rigtig mange. Fordi vi også bare, alle er centrum i deres eget univers, og bare gerne vil have en mening med livet. Altså, hvem er jeg til at gå ud og ændre verden, ikke? Altså, men hvorfor skal det altid, altså 25'eren skal altid falder altid først, når det brænder foran egen dør. Altså, og det er jo svært, altså, men du ved, nu står vi her i ramadan-måneden, og ramadanen det er jo hele essensen, det der med at feje foran egen dør, ikke? Og så gå ud og hjælpe naboen og så videre. Og du ved, altså ligeværdighed, det har en pris. Altså, det skal man stå op for. Og det er svært. Jeg kan bare ikke lade være med at tænke på, og jeg er helt enig, altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på, at det også kommer til at koste i vores relationer til hinanden. Altså det der med, at hvis vi begynder med at fortælle en ting, og løfte op på en pedestal, samtidig med, at folk kan se, at det ikke bliver efterlevet. Så er jeg også godt, altså, det tror jeg kommer til at koste på den lange ende i forhold til sådan noget, alt fra sådan sammenhængskraft til, hvor meget folk egentlig tror på de værdier, man gerne vil prædike og så videre. Men det er jo derfor, altså USA har jo Hollywood. Hollywood er jo, du ved, stor manipulator, ikke? Fortæller altid, at USA kommer og redder verden. Vi skal væk fra USA. Hvis du spørger mig, vi skal væk fra USA. Altså, vi skal slet ikke, du ved, satse på dem som en værner eller som en beskytter. Altså, det er der flere og flere, der har fået øjnene op for nu. Og det vågner vi også langsomt og op til, helt sikkert. Og Rusland, som jo faktisk er et naboland, hvis ikke det ligger et stenkast fra Bornholm, ikke? Dem skal vi jo i krig med. Altså,
Men altså, få nu diplomatiet ind, altså. Væk fra USA. Ja. Fra det, så hopper vi videre til en sag, der har rystet alle de norske medier. Altså, vi står stadig, 3-4 uger efter Epstein-filerne, som er kommet ud. Og der er forbløffende lidt om Israel og Epstein. Altså, stadig i danske medier. I Norge til gengæld, der buldrer det, fordi at der er, altså, linksene er jo, altså, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Nej. Der er det her diplomatpar, Mona Juul og Tage Rød Larsen fra Norge. Topdiplomater, som har været ansvarlige for, altså de har været blandt arkitekterne bag Oslo-aftalen og tostatsløsningen, og egentlig har været med til sådan at definere det palæstinensiske folks skæbne, ikke? Med så den de har talt på vegne af palæstinenserne? Ja, eller i hvert fald på vegne af sådan en, nu skal vi have en... Hvorfor er det altid hvide mennesker, der skal tale på vegne af palæstinenser? Hvorfor kan man ikke bare finde nogle hvide mennesker i Palæstina, som er palæstinenser, og så lade dem tale for palæstinenserne? Jamen, igen det der med sådan den der rådenskab, hvis så lytterne også har forstået historien. Det her diplomatpar, Tage Rød Larsen er den her tidligere topdiplomat, som har været set som arkitekten bag Oslo-aftalen og tostatsløsningen mellem Israel og selvstyret. Han er i Epstein-filerne på mange forskellige måder. Please sige, han ikke har slået et baby ihjel. Nej, ikke sådan noget der. Han har fået et lån fra Epstein, så han har været økonomisk forbundet til ham. Han har skyldt ham noget. Han har også fået donationer fra Epstein til en organisation, han har ledet, der hedder International Peace Institute. Så skal have noget med peace at gøre. Ja, peace og Epstein, det passer jo rigtig godt, ikke? Og så er hans børn også i Epsteins testamente. Oh my god. Og jeg tænker bare, altså, Epstein, der er 100% loyal over for den israelske side. Du skal være topdiplomat og arkitekt bag en Oslo-aftale, og sådan prøve at være sådan så objektiv som muligt, at du har så tætte bånd til en seksuel forbryder, en Mossad-agent. Ja, du har taget penge under penge bordet, sikkert altså, også. Hvorfor? Altså, vi to er gode venner, men altså, med al respekt for dig og al kærlighed til dine børn står ikke i mit testamente, altså. Så hvad skulle de have gjort? Eller hvad skulle du have gjort for mig, for at de gjorde det, ikke? Altså, kom nu. Ja. Altså, ja, men altså... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, andet end, at jeg kan nærmest ikke blive overrasket over, hvad der kommer frem af skeletter ud fra Epstein-filerne. Altså, det er fuldstændig. Men det her med, at vi ser nogen, som ligesom skal tale en faktisk ret nobel ting, nobel sag, ret stort ansvar. Og så ligger man og tager penge imod fra den anden part, ikke? Altså, for ligesom at skulle, og det er meningen, at man ligesom skal være i midten der og prøve at mæle og være den der har udsynet, du ved. Altså, det er ikke de her historier, vi gider at høre på, eller vi vil have frem, eller det er ikke dem, vi håber på at få frem. Altså tværtimod, så vil vi jo gerne have nogen med nogle rene karakterer, og nogen, som faktisk sætter hovedet på blokken for fred, ikke? Altså. Det gjorde, det kan man sige, Norman Finkelstein, der professoren. Ja, han stod jo nemlig også der, ikke? Hvad var det, han skrev til ham? Et eller andet med, at hvis... Hold dig væk. Ja, sagt meget diplomat. Ja. Jeg tror, han faktisk havde sagt, at han ville kværke ham, eller et eller andet, hvis han ikke snart stoppede med at skrive til ham, ikke? Men altså... Altså på en eller anden måde, altså de her filer bekræfter på en eller anden måde bare rigtig meget af det, mange har sagt i mange år, og har blevet set som tosser. Altså at systemet omkring, og det kan man jo se, når man kigger på realiteten på jorden, du har været på Vestbredden, jeg har desværre ikke. Nej. Checkpoints, apartheid, besættelse, undertrykkelse, inshallah. Alt det der, det kan jo kun komme fra, altså den rådne virkelighed, vi lever i.
kan jo kun komme på baggrund af det rådne fundament, som den er blevet bygget på. Ja, og der er jo selvfølgelig en rød tråd, fordi det er også derfor, jeg altid opfordrer folk selv til at rejse derned. Mm-hmm. Rejse ned og se det med egne øjne. Fordi det er en anden virkelighed, end den, som er repræsenteret i vores medier, og det, man typisk hører om dernede fra. Og jamen apropos de her mennesker, som vi jo også fonder gennem vores skattekroner, og har lid til at gå ind og, jamen er det udenrigspolitik, jamen samler tråden og skaber noget fred, og så kommer de her filer ud, og så får vi at vide, at det er nærmest bundrådent, og penge under bordet, og babyoffringer, og hvad ved jeg, altså, og sexorgier og sådan noget. Altså, så igen, hvad skal vi gøre? Ikke? Jeg har det sådan... Altså, er der nogen... minimum bare tale om det. Altså som minimum ikke at tie stille og sige, det er bare sådan her. Ja. Men vil du ikke også sige, at vi er faktisk i gang med at retsforfølge? Altså, vi har set nogen blive retsforfølgt. Det er jo ikke ligesom de israelske soldater med dobbelt statsborgerskab. Vi har set nogen få blive retsforfulgt. Ja, i Europa. I Europa, ja. Ikke i USA. Altså, vi så, er det ikke prins Andrew, som er blevet anholdt i England? Jo, jeg har hørt noget med det, ja. Måske frataget sin titel og sådan noget. Ja. Man kunne se, om altså, bliver det fuldt til dørs, men det er stadig, altså, min store anke med alt det her Epstein og så videre, og i dækningen også, og jeg synes, jeg begyndte med at lægge mere og mere mærke til det, at når der er nyheder, hvor Israel spiller en rolle, så kan man tale om alt det rundt om, uden at nævne elefanten i rummet. For at komme med et eksempel, jeg sad og lyttede til sådan en DR-podcast, der handlede om AI, og så kommer de ind på Palantir, det her israelske overvågningsfirma. Ja. Og det bliver nævnt som kontroversielt, og der bliver nævnt alle andre grunde til, at det er kontroversielt, end at de er involveret i folkemordet i Gaza, som er det, som de er mest kritiseret for. Ja, de bruger deres system. Til at udpege mål, og overvåge folk og sådan nogle ting. Ja. Og så længe vi ikke... Scary, det er uhyggeligt. Det første skridt er at erkende, at det er de her problemer, der er, og snakke om de problemer, der er, før man kan gå hen og løse dem, ikke? Ja. Men når du så samtidig har stater, der bruger deres sikkerhedssystemer. Det er der rigtig mange, det er der nemlig rigtig mange, der gør. Og det er også fordi, det er så big business, at stille sig op imod det, er en... så bliver du fremstillet som sindssyg. Altså, grunden til, at de talte om det i den der podcast, det var fordi, at der var det schweiziske forsvar. Der er blevet lækket et dokument, hvor de sagde, at de gider ikke at bruge noget, som israelerne ejer her i det her tilfælde, fordi at det ville de i princippet kunne gå ind og følge med i, hvad de schweiziske myndigheder registrerer og så videre. Så det de i princippet sagde, det var, at de stoler ikke på Israel. Jeg ved ikke om... Det gør amerikanerne heller ikke. Så. Nej, det kan man se, det der er god grund til med Epstein, ikke? Ja. Lad os lige komme i Ramadan lidt ned. Jo, men det er jo også en del af Ramadans stemning. Det er nemlig det der med at tale ind i, jamen, hvad er sandt og hvad er falsk? Altså, eller hvad er godhed versus ondskab? Altså, det har ikke en farve eller en nationalitet. Så det der med at turde tale ind i det her, og i talesæt, det er vigtigt. Jeg var ved at lave den fejl, og skille det spirituelle fra... Nej, men det er fair nok. Det har, jeg tror, nogle gange har man også brug for at distancere sig. Absolut. Så lad os springe videre til en historie med et positivt twist. Lad os sige det sådan. Hvad har du? Premier League. Verdens største fodboldliga. Økonomisk i hvert fald. Ja. Økonomisk. Ja, det er rigtigt. Ja. Okay, ja, der har man indført i år, at jeg tror, det er på andet år i streg, at man holder pauser, når
Maghrib går ind, altså når solen går ned, så folk ligesom dem, der har fastet. Så laver de sådan en langbordsmiddag midt på banen, og så spiser de sammen. Så hakker man et ordentligt måltid og spiller videre med fuld mave. Ja. Nej, så bryder man fasten på nogle dadler og noget vand, og så kan kampen ligesom fortsætte. Hvad tænker vi om det? Jamen altså, det tænker jeg er et tegn på rummelighed, synes jeg. Også fordi at banen, altså spillet efterhånden har fået så mange pauser. Måske meget inspireret af det amerikanske, den basketballliga. Hvis du nogensinde har været inde og se en NBA-kamp, det er næsten ikke sjovt, vil jeg sige. Nej. Fordi der er så mange reklamer, og der er så mange pauser, hvor man sådan lidt, kan I ikke bare spille de 15 minutter, gang 4, eller hvor meget det er. Så nu har man også, man har også alle mulige andre pauser. Man har også nogle gange, hvis det er for varmt, så tager man også en pause. Så når jeg har set det ligesom blive eksekveret, så jeg synes ikke, det forstyrrer spillet. Jeg synes heller ikke, at kampen tager skade på nogen måde. Altså, så. Nej, jeg ser det også bare som, at vi anerkender, at vi er et andet sted i dag. Ja. Altså, vi er et sted, hvor der er fodboldspillere med muslimsk baggrund, der gerne vil praktisere deres religion, samtidig med, at de også underholder folk. Passer deres arbejde. Og hvad tager den her pause på? Altså, det fører sig jo ind i snakken om, kan du bede på din arbejdsplads, ikke? Ja, eller generelt, altså. Kan du bede på skolen? Jeg synes også, jeg ser, at der er flere muslimske spillere, altså og klubber, som er åbne omkring, at de her spillere er muslimer, og de praktiserer ramadanen og så videre. Ja. Og jeg ved ikke, om det starter med, at arbejdspladsen ligesom skal gå ud og rumme det, eller om det starter med, at de ansatte siger, altså, vi faster, og så bliver folk opmærksom på, er der noget, vi kan hjælpe med. For det, altså, jeg tror ikke, det starter med arbejdspladsen. Jeg tror, det starter med individet. Ja, fordi hvor skulle de vide det fra, tænker jeg også mange steder, ikke? Præcis. Og normalt så har det jo været sådan, måske med i hvert fald med min forældres generation, at de pakkede det ligesom væk. Ja. Og gjorde det først, når man kom hjem, eller hvad det nu var. Jeg tror, det her med, at det danske bliver mere muslimsk, og vi muslimer bliver mere danske, at det rammer ind i noget, hvor man er også bare europæisk egentlig, at det smelter mere sammen, altså, og mere afmystificeret i takt med, at vi går mere og mere op og ned af hinanden, ikke? Altså, så jeg ser det som noget positivt, og men jeg vil også sige, altså, vi har også hørt om, muslimske atleter, som har fastet hele kampen, altså, og bare valgt så bryder man bagefter, eller hvad det nu er, eller, altså, Olajuwon, Mo Salah, og det er faktisk der, hvor de har spillet allerbedst. Jamen, jeg synes, man snakker meget om, hvad det han hedder. Altså Olajuwon, Irving i NBA, ja, det er rigtigt. At han spiller ekstra godt i Ramadan. Ja. Jeg er ikke en stor NBA-fan, så jeg har ikke statsene, men synes, jeg har læst lidt om det. Så det kommer så helt sikkert, jeg vil sige, det kommer helt sikkert ned til individet. Altså, og så det her med at ligesom ture og stille sig frem og sige, hey, men kan vi på en eller anden måde eller rumme det her, for at gøre plads til det på en måde, uden at vi alle sammen skal til at faste, eller man bare sådan gør det til det er, og så passer folk stadig sig selv egentlig. Altså. Er det også din opfordring til folk? Altså, at hvis de oplever, at det ikke rigtig bliver, helt sikkert, der ikke bliver taget hensyn eller et eller andet, så er det måske ikke altid, fordi at folk ikke vil, men at de ikke ved bedre? Helt sikkert. Altså, jeg synes, der er alt for mange. Jeg synes, der er alt for mange af vores brødre og søstre derude, som er lidt bange for at adressere elefanten i rummet, og måske har prøvet at adressere elefanten i rummet, og så får man at vide, så får man en eller anden undskyldning om, at det er ikke sådan, vi gør her, eller det har vi ikke lige råd til, eller det har vi ikke besætning nok til, eller whatever, du ved. Og det er typisk danske firmaer, vil jeg sige, altså store firmaer.
Novo Nordisk, hvis vi skal tage en. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, fordi selvom du har så mange muslimske ansatte, at du ikke kan se dem, og det de faktisk bringer til. Men det taler ind i et større billede, vi har i Danmark i forhold til det muslimske Danmark, som også går på gymnasierne, som også går i skolerne. Og det er jo unge mennesker, som har en åndelighed og en religiøsitet, som de gerne vil, og den glæde vil man gerne dele, uden at skulle skynde forkynde. Men der bliver lagt låg på, fordi at det ikke har noget med julen at gøre. Og hvis vi så skal, hvis man så tør som majoritetsdansker gå ind i den, som inspektør, eller hvad det nu kunne være, så skal det gøres så tæt op af julen som muligt. Ja, og så bliver man også mødt med rigtig meget kritik fra politisk hold. Altså, helt sikkert. Virksomheder. Ja, og det gør jo også Ramadan-produkter uden at blive kritiseret. Præcis. Men det gør jo også, at gymnasier og uddannelsescentre ikke vil lave en ramadan-middag, for eksempel. Fordi de er bange for, at så kommer medierne efter dem og alt muligt. Så det er jo igen det der med, at den menige mand, den ene mand skal stille sig op og sige, hey, kan vi gøre det her? Og kan vi gøre det på en måde, hvor vi alle sammen kan se hinanden i øjnene og være i det rum, uden at det skal gøres til en verdenskrig? Eller, Nej. Ja. Skal vi lade det være ugens opfordring? Tale om det, og være åben. Og antage, at folk ikke ved bedre. Altså. Præcis. Det er ramadans budskab fra os til jer. Og tak. Vi ses i næste uge. Absolut.